Ja, administrativt. Hej. Kan I ikke fortælle lidt om, hvad det er, I er i gang med? Nej. Nej, vi er i gang med at udvikle vores ikke produkt, vores event. Vores projekt. Projektudvikling. Og det gør vi med de her sticky notes, fordi det er et sindssygt fedt arbejdsredskab, hvor at, vi er i gang med at inddele med kategorier over, hvor svært det kan være. Det er en form for forhindringsløb. En masse udfordringer, som vi er i gang med at vurdere, hvor svær er den her udfordring for personer udført. For eksempel om de selv kan gøre det her, eller om de skal interagere med fremmede. Og hvad er det for et projekt? Det er et projekt om interaktion med fremmede for gymnasieelever, hvor vi vil sætte nogle gymnasieelever ud i nogle uvante rammer. Det er sådan blødt at introducere dem til svære udfordringer, som skal sætte deres sociale grænser på spil over for fremmede mennesker. Og prøve at lære det her med, at vi er tættere på hinanden, end vi tror. Og det er nemmere at få folk til at lege med, hvis man tør tage en chance. Tak. Social interaktionsdesign.